Okay, hej YouTube. I dag der er FC tilbage. Jeg begyndte at kalde det for noget andet, end i stedet for at sige, hej YouTube, jeg er tilbage her. Fordi min kanal, den hedder jo Familien Christensen, bare forkortelse med FC. Men der skete det vildeste i dag for mig. Jeg fangede en fucking slowbro. Og slowbro i fucking 1402. Fuck, det var vildt. Og så har jeg og her i går, der fangede jeg den her fucking kingler her, og så fangede jeg også den her, og i dag der fangede jeg den her, og den her fangede jeg også. Den her fangede jeg også. Den her fangede jeg også. Jeg har bare fanget de fleste. Og jeg har også fanget den her. Og så også fanget den her. Jeg skal nok love, at jeg filmer, når jeg evolver for en hel del Pokémon, og især den her Whitehorn til en Whiteon. Og så skal jeg nok filme, at jeg klikker mit 10 km væk også. Og så vil jeg bare sige, at I giver min Pokémon-video mange likes. Så skal jeg nok love at lave flere. Når jeg der evolvede en Golduck i 500, eller en Psyduck i 500. Den blev kun 42 CP højere. Fucking underligt. Og så fangede jeg også Ponyta, og så med Tube. Hvis jeg lige kan finde den, hvis den ikke blev slettet. Pokémon jeg gerne vil vise jer, jeg ikke kan huske, hvad hedder. Nå ja, det var den her. Ditto. Den fangede jeg op i Esbjerg by i dag. Jeg har bare powered den op et par gange. Den var fucking høj, den var. Den var ikke fucking høj. Men jeg blev så glad. Og man kan både få den af Rattata og Peachy. Jeg fangede en Rattata. Hvis I fanger en Rattata, og der står O bagefter, så er det en Ditto, I fanger. Det var egentlig det. Så vil jeg egentlig bare sige ses. Hej!